Hej, jeg hedder Troels, jeg kommer fra Versica. Noget af det, vi arbejder med rigtig mange af vores kunder omkring, det er deres strategi for det digitale. Der er en vision og en strategi for, hvad vil de med digitalisering af deres virksomhed, og hvordan kommer de så fra, hvor end de er i dag, til der, hvor man taler om, man gerne vil hen. Og noget, der er meget vigtigt i det, jamen det er hastighed. Det er både hastighed selv sagt på, jamen hvor hurtigt kan vi komme derhen. Måske ikke så meget, hvor hurtigt kan vi komme derhen, men hvor hurtigt er vi i stand til at bygge på vores udvikling. Hvor hurtigt er vi i stand til at tage skridt, der flytter os. Og det er klart, når vi agerer i det digitale, så ser vi jo gerne, at det er hurtigt, fordi den digitale verden, når vi kigger rundt, når vi kigger på, hvilke muligheder får kunderne andre steder, hvilke muligheder får jeg som bruger i apps, i services, i websites, hos andre virksomheder, jamen så går det hurtigt. De hurtigste der, de flytter sig enormt hurtigt, og det er ikke sikkert, at vi skal kunne følge med det, men vi skal dog gerne lægge en plan for vores udvikling, der gør, at vi flytter os kontinuerligt, hurtigt, små skridt, hele tiden bliver oplevet og rent faktisk er nogen, der bygger på, hvad vi kan, hvordan vi møder kunderne. Og så det er et element af hastighed i hele den her udvikling og arbejdet med digital strategi. Et andet er, at jamen, det, at vi kan sadle om. Og det kan du sige, at det er hastighed, eller det, at vi lægger en fleksibel strategi. Det handler i hvert fald om, at vi skal være i stand til at sige, at vi har lagt en plan med udgangspunkt i viden, med udgangspunkt i et syn på markedet, kunder og selv som virksomhed. Men den skal vi hele tiden meget hurtigt kunne justere. Vi skal hele tiden kunne følge nye tendenser i markedet, nye bevægelser hos vores kunder, nye efterspørgseler hos vores kunder, nye muligheder, der viser sig internt i virksomheden, fordi at vi justerer arbejdsgange, kommer på nye idéer osv. Så hele hastigheden, hele vores agilitet der som virksomhed er meget afgørende. Og i sidste ende, det binder jo frem til, at jamen, vi skal være i stand til at flytte os. Vi skal flytte os, og vi skal ikke bare flytte os, men vi skal gerne kunne flytte os hurtigt.